Hvis du er førstegangskampist og ønsker et telt med fuld ståhøjde til en rigtig fornuftig pris, så synes jeg, du skal se nærmere på Hutter 5. Teltet er også for dig, der er blevet træt af dårlige festivaltelte og ønsker at bo godt, imens du nyder lejrstemningen på de danske festivaler. Teltet har også en rigtig god pakstørrelse, så du kan få det med på kanoturen. I den her film der vil jeg vise dig, hvordan du får Hutter 5 til at stå helt perfekt på ganske kort tid. Det første vi gør, er selvfølgelig at tage teltet ud af posen. Bagefter er det en rigtig god idé at starte med at samle stængerne, så de ligger klar. Som I kan se her, så er stængerne farvekodet matchende til de kanaler, der er til stængerne på teltet. Teltet består af to dele. Vi har selve teltet her, og herover der har vi gulvet til forteltet. Når du har spredt teltet ud, så start med at sætte pløkker i nede i hjørnepunkterne hernede bagved. Og bagefter sætter du en pløk i stroppen nede ved den forreste stang. Vi starter med at sætte den midterste stang i, som er markeret med grå. Det er især når teltstængerne skal køres i og teltet skal rejses, at det er en fordel at være to. Når stangen er kørt igennem, sættes den i den yderste ring. Bagefter sættes den bagerste stang i, og det foregår på samme måde. Vi strækker teltet ud og sætter pløkker i de forreste stropper. Den forreste og den bagerste bardun sættes i en 40 graders vinkel i forhold til teltstangen. Den midterste sættes vinkelret. Første gang teltet slås op, monteres inderteltet i stropperne hernede i bunden. Og elastikstropperne. Og langs kanten. Teltet har en dør her i siden, samt en stor åbning foran, som gør det muligt at sidde herinde i læ og nyde udsigten. Den store frontåbning har også et indbygget myggenet, så man kan sidde ugeneret og nyde sin sommeraftener. Bunden monteres i de fire stropper rundt i hjørnerne, samt en pløk i hver side foran. Har du endnu ikke prøvet camping og friluftslivets mange glæder, så tøv ikke med at tage afsted. Der ligger en masse skønne oplevelser og venter derude. Tag endelig børnene og vennerne med. Vi ses derude.